Jeg hedder Karoline. Jeg hedder Maria. Ja, hvad synes I om rulledisco? Det er meget sjovt, fordi man får lov til at stå på skøjter. Jo, og være sammen med venner. Det samme, jeg går rundt som sammen med venner. Ja. Kommer I tit i ungdomsklubben i Birsted også? Ja, ja. Hver onsdag. Ja, det gør det. Ja, hvad kan I bedst lige at lave dernede? Være sammen med venner. Ja, sådan noget. Og rundt, og der er tal voksne venner. Ja. Hvor tit løber I på rulleskøjter, når I der ikke er rulledisco? Ikke så tit. Jeg har stået på rulleskøjter 2 gange. Jeg har aldrig det stået. Det her det Det her det første gang, jeg har aldrig gjort det før. Nej, er I faldet derinde? Nej, ikke nu. Ja, et par gange. Mig. Ja, sådan en gang eller sådan noget. Ja. Kommer du tit nede i klubben i Birsted? Ja. Hvad er det sjoveste ved at lave dernede? At du bruger til det.